Julen. Julen er den tid på året, hvor hele familien samles. Alle er glade, og alle er i et dejligt vinterhyggehumør. Der bliver spist lækker mad, lavet sjove julelege og hygget på højeste plan. Sådan her vil mange nok beskrive julen, men sådan er det ikke for alle. For nogen er det en meget stresset tid, for der skal jo nås så meget. Der skal købes gaver, pynte juletræ, holdes julemiddag for venner og familie. For andre kan det være, at de slet ikke har råd til julen. Der er ikke nok penge til at købe gaver til børnene, eller til at købe ind til en god julemiddag. Der bliver intet juletræ eller noget julepynt, og ingen julestemning derhjemme. Hos nogen kan det være, at forældrene tager til mange julefrokoster, kommer sent hjem fra arbejde og skal nå så meget, at de næsten slet ikke er hjemme. Så er det de store børn, som skal hente og passe deres små søskende, samtidig med, at de jo også selv skal nå en masse. Passe deres skole, samt lave lektier og måske endda også selv på arbejde. Så mens vi alle sidder omkring juletræet med familien og åbner vores nye gaver, burde vi måske lige tænke over, hvor heldige vi egentlig er.